Hvad? Du kan sidde på første plads, det er kun også 2, der skal være med. Hvornår kommer de andre? Når jeg sidder der. Hvornår kommer de andre? Men, det er hvornår kommer de kommer først ved syvtiden. Hvad skal de så spise? Så spiser vi rester, og så varmer vi bare en mikroovn. Simon? Nej, nu går du ind på værelset. Nej. Jo, for vi gider ikke at høre på det. Så lad være med at sidde med de lyde. Keder ved de lyde? Jeg keder ikke rigtig, at I bor, hvor der er lyde. Nej, lad være med at komme med de der lyde, så. Ja, nu trykker jeg på alle de lyde, jeg kunne trykke på. Nej, lad være med at komme med alle de der mærkelige lyde. Det er vel ikke.